Slash og Hvor, kontinent. når det skulle, jeg skulle ind på det der Rogue Company, eller hvad? Hvad? Hvad er det? Nå, hvad? Hvordan, hvad skal jeg gøre for at downloade shit? Oh shit, jeg kan ikke huske, og hvad jeg har det allerede. Jeg kan ikke huske, om man spiller dig, tror jeg. Har du lavet jeg en? Det. Jeg tror, jeg mødes igen. Jeg tror, man skal finde ud af det, for jeg er en stort error lige nu, fordi jeg ikke fik downloadet tingene. Så jeg er nødt til at gå ind og ud af spillet. Eller ind og ud af den her bane i hvert fald. Jeg skal finde en Joy-Con. Det er min sjov. Jeg tror måske, en bane gik ud, fordi jeg, hvad havde det, jeg... Ja. Get the ting med det der starting. Get the ting ting. Adung. Ting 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 ting. Jeg har special. Nej, jeg også står error sign her. Hvad fuck sker der? Hvad er det du? No no no. Jeg skal man downloade det der shit. Det var du virkelig. Ja, yeah, man skal downloade det. Slash of content. Hvorfor er jeg ikke? Jeg tror, jeg skal, jeg ved ikke. Der er noget galt der. Jeg er et error sign. Jeg har ikke nogen errors. Er det meningen, at jeg skal være et error sign? Hallo? Er du der? Tror du ikke et you? Er du tæk? Jeg kan se slashen her efter mig. Jeg kan se slashen her. Der er ikke noget error med mig. Det er en mega casual måde at sige det på. Waiting for players 5 mod 3. What? Hvor jeg gjorde musikken og ringe fuck dig. Og med fuck mine jeg er med. Er jeg ikke en... Hvordan er det, man bruger sine ting? Sine abilities eller sine ting? Jeg kan ikke huske, hvad man gør. Det er mit af dig, som så ved det ikke, Anders. Fine to Jerry. Ja, jeg kan se, ja. Nå ja, hvis man løber, så hvad hedder det, så kan man få... Jeg ved, hvor I andre er. Jeg er lige bag jer. Ja, kan du gøre. Og vi skal finde jerrycans. Halløj. Halløj. Vi skal bare vente. Er det slasheren der? Nej, det er ikke. Ej, men man kan ikke, man er ikke disguise den her med gemmer spot, right? Du så en jerrycan, når du løb lige forbi den. Prøv at se her, prøv at se den her, prøv at se den her. Hvis du snakker til mig, der er så godt en anden snedspil der. Hvem er det, der står foran mig her? Jeg... Prøv at se ham her. Ja. Ham. Han har set bedre dage. Han har set et eller andet på den computer, jeg ikke kunne tåle. Han har set den der ring. Vi skal finde generator. Let her! Hvad? Hvad åbner jeg der? Nå, der er han. Ah, shit. Ja. Nej, stop. Ej, stop. Lad da være. Nå, nej, lad mig komme ind. Lad være med at komme ind. Det er ikke sikkert. Very scary. Hvem var det, der var slasheren? Det var mig. Nå, okay. Det er fuck. Jeg kommer ud af døren, ser jeg, kommer han på mig. Hvad laver I, dreng? Hvad vi laver? Ja, hvad laver I? Hvorfor var jeg oppe af en stamme? Jeg kunne ikke finde ud af åbne døren. Tryk E! Og en, der lige pludselig sagde, slasheren kommer! Og så er vi alle sammen lukket i et rum. Jeg prøver at klikke på den, fordi jeg har spillet fantastisk. Du burde have, det er lidt hemmeligt. Hvad det er? Kommer bare. Det er ikke bare, fordi I kom ud, jeg stod i døren. Hvis han ikke har sagt, at han skal slet ikke opdage, hvad der var der. Jo, jeg havde set jeres lys. Jeg gik ud lys på, fordi mulige andre havde. Jamen, jeg havde set. Hey, han har set mig! Jeg sidder med, at jeg bare skal skrue op for en skamme. Jeg tror, jeg... Du skal ikke skrue op for en skamme. Det er jo været sned, jo. Nej, man tager meget, mega meget sammen. Slasheren. Ja. Jeg er død, nu må du ikke snakke. Jonas er allerede død. Han var lige foran ham. Hvem er slasherne?
stop it! Hvem er slasheren? Hvem er slasheren? Det er mig. It's me! Jeg fandt en jerrycan, Jonas. Jonas er død. Nå, jeg fandt en jerrycan, Simon. Nå, skal vi bare lade mig snakke, når man er død, jeg kan... Nej, det er ikke. Nej, det må jeg ikke gøre. Bare snak. Hvad map spiller I? Vi spiller High School lige nu. Prøv at vente, hvad sker der? Det er lækker. Det er lækker. Gik du ud på spillet, Jonas? Ja. Ja, det er derfor. Det må man ikke. Så mangler jeg kun én. Hvem, Jonas? Samuel, det er Samuel, bare finde, du skal finde generator. Nej, okay, du skal finde en jerrycan. Jeg havde allerede fundet en jerrycan. Du mener ikke kun, vi skal finde en. Du får snakke ikke om objectives. Jo. Det hjælper mig rimelig meget, synes jeg. Nå ja, det hjælper ham, fordi han ved jo egentlig ikke, når man tænker over det. Han ved ikke noget. Samuel, du kan bare vente, politiet kommer. Hvordan fandt du mig? Var det fordi den der blik er rød, når det var med om at døren, eller nu var der bare en færmodel her. Er det? Var der en færmodel bare midt i det hele? Ja. Føler man lidt forsvarsvist igen. Man har også spillet, så skal bare ikke huske dem. Samuel! Jeg tror, I skal mute jeres mic, fordi det er meget funny. Jeg har stået mic! Jeg skal nok. Er jeg kunne komme ind nu af? Jep, er der ikke. Jeg ved ikke, om det er, men er vejen. Downloading Utopia Game Slashers. Ah, okay. Nå, prøv lige at lade være med at afsløre mig. Jeg skal lige have min oplader stik til min ting. Hvad er der? Der er en, der fundet. Jeg har fandt en. Det skulle ikke sige. Hvem er tingen? Er det Jonas? Er det Samuel? Det er ikke mig. Jeg håber, det er Samuel. Er det Martin? Er det ikke mig? Kig om bag dig. Spøgelse. Hunter. Op bag, op ad den sidste gang. Der er en nerddetektor, der er derinde nu. Har den altid været det? Har man på hvilken rolle, du har? Jeg er nerden. Hvad er det, den gør? Den kan se, hvor vi andre er henne. Og hvad er det, hvordan trykker man for at kunne se, hvad det er, man skal? Man tænder den bare. Nej, men hvad hedder det? Hvem er killeren? Pas på, dreng. Er det Samuel, der kender? Nej, det er mig, der er killeren, ja. Okay, så vi skal ikke passe på. Nej, så kan vi lige så godt bare... Han er inde for enden af gangen her. Pas på. Der er ingen gang. I just want to be friends. Vi skal bare finde jerrycans. Jeg har ikke lyst til at bevinde mig. Jeg har jerrycan. Okay, nice. Så skal vi bare finde generatoren. Men bare rolig, det er lige på ismen, når det er mig, der er killeren. Ja, det ved du godt. We know that shit. Fuck! Hvornår døde næste gang? Oh my god, det var døren efter mig, der var meget hyggeligt.
finder man en generator. Ja, så er altså fantomer. Og hvordan man finder den? Man kigger? Ja, altså, den spawner forskellige steder. Der er tre, jeg tror, der er tre forskellige steder, den spawner. Jeg tjekker en af dem, jeg vil ikke sige hvor. Ah shit, it's the slasher. Jeg kan bare være venner her. Fuck, jeg kan ikke... Oh, jeg ved, hvor en af flere steder er, når jeg tænker over det. Just want to be friends. Jeg ved, hvor Thor er, men jeg ved, hvor en af flere steder er. Oh no! The scope light, det er du ikke. Du op. Hvad siger du korrekt, så er det meget. Jeg tænker, hvor det ikke er dejligt op. Fuck. Det er faktisk rimelig godt... Hvad er det, han ved, hvad er det, du gør? Hallo! Han vejer noget, okay? Jeg tror, det er okay at komme ud. Ja, nå. Du har flyttet dig. Jeg har beskæftiget. Løb, fat boy! Jeg har ikke set dig. Med hvad? Tjekker du bagrummet? Ah! Oh my god! Der er kun, så er der kun et sted, du kan være mere. Fuck, jeg har været sådan ved siden af dig nærmest hele tiden til mig. Du har jo meget at lukke døren for dig. Så meget. Så tjekker du den! Jonathan spiller, hvad hedder det? Echo? Nej, Echo er Echo. Ja, igen. Nej, nej, men karakteren. Fuck dig. Nej, den er meget tynd ham her. Han, hvad hedder det? Han solbrillede i med sig. Nej, nice, Jonathan. Godt, du er nede under at finde... Den er svær at finde. Jeg kan ikke finde den. Der er nede, og du er der. Er der? Det er den generatoren, det der. Åh, oh, det er det. Er det ikke det? Nej, det er ikke generatoren. Det er bare en fake. Faker. Det er en fake rater. En fake rater? Fake rater, mand. Det er ikke meget god sted igen, det er det der meningen. Jeg har bare ikke tiden. Næ. Man får ekstra tid, når man laver objective coming. Ja. Jo, jo. Oh. Jeg kan ikke lide Lush. Hvad er det med den? Subway. Subway, no. Fuck. No, hvad? Alle har været stemt på den. Jeg har stemt på den som første. Jeg stemt på Lodge som første. Mm. I'm a simple man. I'm a simple thing. Jeg får en i stemmebåndet. Ja, så lad mig råbe så højt. Det gør bare det, jeg er bange. Hvorfor er du bange? Det er bare spil. Ja, men jeg vil ikke dø jo.
Jeg vil ikke dø, mand! Du vil ikke dø, mand? Jeg vil ikke dø, mand! Er du dum eller sådan noget? Det er sådan lidt en god gammel gemmeleje i gamle dage. Så ja. når dem, der skal finde dig, går lige forbi dig. Siger man ikke noget. Eller bare. Skal vi lege gemmeleje? Gemmeleje. Åh shit, jeg har en god ability. Åh oh, nej. Jeg er ikke andet alene. Jeg nåede ikke med. Kan du ikke? Men bruger man sin ability? Det ved jeg ikke, jeg tror det kommer an på, hvilken person du er. Jeg mener bare en passiv ability. Og hvordan man ser, hvad en spiller ser. F1. Kan man da? Okay. Jeg synes, bare starter. Ja, det gør jeg også. Jamen. Jeg synes ikke, den er lige så god til at gemme sig som den anden. For den anden har rigtig mange piller, som bare gemmer sig bagved med den her. Press your minikyu A by default. What? Hvor mange er der i live? Bagved sådan noget, okay. Hvem er tingen? Alle fire er bælte. Jeg kan huske, for det var den, der var. Er jeg den eneste, der er inde? Som nej. Jeg går også ind. Jeg har ikke set nogen, der er inde. Det var godt, Jonas. Nej, vi har da ikke set dig. Det er jo sådan, det skal være. Ah, forstår du, hvad jeg mener? Prøv, jeg bare finder generasen. Jeg har ikke lyst til at se dig. Sådan skal den være, du. Jamen, så er Jonas, men jeg har ikke lyst til at se dig. Det er lidt ligesom i virkeligheden, men... Og vent, det skulle det være. Ja, og vent, det skulle det være. Jeg vil gå forbi næsten. Ah, det er sgu. Vi burde ikke kunne se øjen. Hva? Ja. Nej, de burde ikke kunne se dig. Nej, vi kan ikke se dig, du er synlig. Klar for, at de er fucked. Jeg giver dig et hint, Jonas. Jeg gemmer mig ind i et rum. Så bare gå ind i et rum, og så bare lad mig gå ud af det igen. Jeg tror, du faktisk lige var ved siden af den Martin-ting, du skulle bruge. Det tror jeg ikke. I derinde, kan du se derinde? Nej, over på den anden side, den anden rum. Det er ikke et dørl, bare. Du er på dørl, du er på dørl. Ja, det var herude, ja. Nej, det er ikke det, jeg snakker om. Jamen, det er det, jeg snakker om. Det er ikke det, jeg snakker om. Det er det, jeg snakker om. Er det ligesom om, at det her blev større, siden det var en gang? Nej, det er bare dig, der husker det forkert. Nej, jeg tror, det er blevet større. Hvorfor er der så mange forskellige jerrycans, man ikke kan bruge til noget? Bare til en wow. Fordi så er det nemmere at finde, sådan at det ikke er svært. Find den ting, I skal finde. Ego, har du fundet snart? Jeg gjorde det. Samuel, Ego var lige bag dig, dengang det var du aktiveret. Ja, det ved jeg godt, men... Så gemmer du dig bare der. Jeg gemmer mig ikke. Er han der i nærheden? Hvor skal jeg vide det fra? Måske jeg skulle skrue op for lyden, så jeg kan høre, hvordan han er her. Han kunne være usynlig, jo. Man kan ikke se det fra kælderens perspektiv, når man er på. Nej. Ikke for os. Men ingen ghosting allowed. Ingen ghosting. Oh shit. Ako, er du inde i sådan et rum, hvor der er sådan en lille rum? Han er inde i det rum, du lige har været i næsten. Åh, jo. Godt, I siger det, fordi I sagde ikke bang. Selvom det er ligesom et ghosting fra jeres side. Hey, jeg husker, at du skulle have den her bane. Jeg husker, at man ikke kan gå op her, men det kan man heller ikke. Jeg forstår den her bane. Det er bare dig, der ikke kan finde rundt i den her bane. Jeg tror måske, det hjælper lidt, når vi er flere personer. Så... Jeg har bare sådan gået hele vejen rundt i banen flere gange, jeg har ikke set. Men vi går jo nok også rundt, jo. Har du prøvet at vende om den anden vej og gå den anden vej rundt? Har du gået den anden vej rundt? Prøv at gå lidt hårdt tilbage. Har du prøvet at kigge lidt bedre med øjnene? Du prøvede at være lidt. Lad mig være blind. Der er også mere end bare rundt deroppe og ned og fra side til side. Ja, jeg har også gået. Det er 3-dimensional space. Ja, det er ikke 2-dimensional. Har du prøvet at gætte start? Jeg synes, I to har gået rimelig meget rundt det samme sted. Ja, I har. Jeg synes, det er skoldt, jeg smager. Jeg følger ikke efter ham med Vilje. Jeg synes, I følger jo aldrig ret, hvis I gør her. Ja, vi har klaret os bedre endnu, end I nogensinde har gjort i jeres liv. Martin, har du været der? Har du ikke lige været der før? Nej, jeg har ikke været der før. Har du ikke lige været der før? Hvorfor går du ikke over der? Kan man gå over der? Ja, man kan. Hvornår, jeg hørte en, der ikke var AK. Det skal du ikke sige. Det er ghosting. Det
Det er mig, der er her. Det er Sounds. Det er Sounds. Åh, nej. Hvad er der, vi træder i øjnene her til det her blurry vision? Hvorfor er det sådan? Det er godt, der er vand, ikke? Wow. Det er nok sådan, at, sådan, at hvis det er, han går igennem, så kan man se det. Hey, kan I bare bruge den her i stedet for? Det er helt klart, det vi har brug for. Ja, jeg kan godt ikke snart finde den. Jeg leder. Jeg tror ikke, der er gået for værlig. Jeg tror, I har været nej, i to kigger bare, jeg kender ikke med af, af stedet. Jeg er bare stå stille et eller andet sted. Jeg kender ikke mappet, så jeg ved ikke, hvor det er henne. Jeg kender heller ikke mappet. Eller hvor det kan være henne, hedder det. Så undersøg mappet. Jeg har bare sikkert ikke en DM-radio. Hvad tror du, jeg ikke har med? Jeg søger lige på Google. Søg lige på Google, hvor mappet er. Hvor er radioen i den der map her? I tjekker basically det samme sted. Så er der også dobbelttjekket her. Jeg ved jo aldrig, om vi er blinde, jo. Jeg er ikke til det. Jeg har kun 2 sekunder, altså. Men det siger du ikke. Jeg er tabt. Jeg kunne ikke finde den. Jeg gjorde ikke engang, jeg glemte bare rundt i siden. Ja, Jonas fandt os aldrig. Ja. I virkeligheden er det Jonas igen. Der kender han. Jonas er en dårlig kender, så jeg håber ham. Der burde ikke være tid. Han er for stor til os. Nej, nej, det er fint. Nej, den er ikke. Hvad snakker du om? Det skal være god. Der var lidt kun 2, der var med. 3, der var noget, der med før, så. Ja. Du kunne nok nemmere have fundet en af os, hvis det var vi alle sammen. Der burde ikke være tid på. Nej, yes, jo, det burde det er Nora. Måske burde det være... Nej, det giver ikke så meget mening igen, fordi at... Jeg står op med en. Fuck, det er det lorte bitch. Jeg kan ikke trykke ind på et væk knæ. Hold op, man ligger. Men du kan trykke Q med din ability. Hva? Q din ability, hvis det er sjovt. Åh, okay, nice. Hvem er det, jeg går sådan? Jeg har fundet radio. Ah! Fuck, jeg løb, bitch! Lås nogle dræber bag ham. Okay. Jeg har fundet generatoren. Nice. Kan du aktivere den? Jeg aktiverer den. Kan du finde? Nu er det bare det svære at finde. Nej, jeg har fundet radio. Ah, ja. Fuck. Okay, så skal vi bare over det. Hey, easy, man. Ja, vi har ikke vundet endnu. Ja, så skal vi finde hen, hvor de kan komme. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Get fuck. Det finder jeg ud af. Ja, det håber vi. Fuck Jonas. Jonas, du ligner fucking spøgelse. Jonas, hvor døde du herinde? Togbanen et eller andet sted. Hvem er det, jeg gør? Jeg er nået væk. Lige der, Mikkel. Helmer boys. Hallo, Sylvie! Nej! Det var du her! Du ser ikke på min skærm, gør du? Nej, jeg ser ikke på din skærm. Kan du mærke det? Er bedre? Jo, han tager ikke på ghosting. Hey, han kan bare kigge og vente så. Jamen, det gør han jo ikke. Så... NEJ! Åh, det er bare ikke. Åh, det er oh my god. Er I gået der, hvor du er? Mhm. Jeg er bare fuldstændig dog ass. Hold som dog ass. Jeg finder dig aldrig. Vi skal bare overleve det. Ja, bare overleve det. Vi skal overleve det, indtil politiet kommer og skal finde politiet der, hvor politiet er. Nå, tak for at sige, at jeg har fundet alt shit. Ja, selvfølgelig. Vi er snart færdige. De er allerede ude, Martin. Hvis jeg dør, yeah, så bliver jeg... Politiet kommer nu. Nej. Det er du der ved, hvor politiet kommer nu? Det er der nummeren. Jeg har en idé, men jeg vil ikke sige dig. Hvis jeg dør, så dør jeg. Det var dig. Ja. Altså, jeg kan ikke gøre sådan, ja. Jeg tror, jeg kan finde dig der. Martin var lidt tjekket sådan et sted. Jeg var tæt på at blive kicket for at være FK. Jeg har meget stadig en jerrycan på børs. Nu må jeg spørge lige at tabe ud. Don't do that shit, bruh. Hvor er I henne? Hvor er I henne? Ja, jeg kender godt til problem. Hvad kan jeg sige? Ja, der er bare... Du
kun dræbt 2 mand. Så er spørgsmålet bare, er det en måde at komme væk på, eller er det bare længere op? Jeg tror jo rundt i ring. Nej, men der er flere her. Det var en måde at komme væk på, men jeg ved ikke, hvor... Don't let them go, men jeg ved ikke, hvor jeg... Okay. Jeg kommer nok til at dø, men fuck it. Jeg har tænkt mig at lede. Goddag. Nå, no, det er lige herovre. Jeg nåede det. Fuck, der var rigtig vej! Samuel, der var en tøj! Var der kun en, der overlevede? Nej, jeg tog, der overlevede. Okay. Jeg nåede lige præcis. Ja, hvem var det, jeg dræbte, sagde jeg? Det var nok mig, ja. Jeg tænkte, jeg ved... Oh, fuck. Ja, ja, jeg var den karakter, der kunne se, hvor politibilen stod ned. Ja. Jeg tror, jeg gemte mig ved det andet sted, den kan spawne. Jeg ved ikke, hvordan den kan spawne det. Næsten. Det vidste jeg heller ikke. Jeg fandt bare et sted, hvor jeg ikke kunne få lov til at gå længere. Det vidste Jonas. Det er det, han siger. Åh, oh, ja, jeg er fucking ham her. Ja, goddammit, I'm pranking. Hvad f*** er din second ability? Jeg har bedre syn, men det hele er bare sådan virkelig blød. Hvem er ghost til Mikkel? Mikkel, kan du lige fortælle mig, hvad din second ability er? Hvad er det, man ser? Fuck, jeg har det på skærmen, det der, hvor der står... Hvad er det, man ser? Det er fedt. Jeg har ikke set en skid. You have the ability to appear and disappear when not visible. Use it to sneak and survive. Press your play. Jeg kan løbe. To use it carefully, you may have survivor. You may hear survivors by a heartbeat. Jeg kan høre jeres heartbeat. Jeg får en radio. Hvem er det, jeg går sammen med? Hvem er du? Oh shit, Mikler. Og det er mig, du går sammen med. Jeg kan ikke se en skid. Jeg har også fået en slasher. Kan jeg heller ikke. Det er på skærmen, hvor der står, you are den her person. What? Jeg får en mig hele tiden. Den går ikke væk, eller hvad? Nej, den går ikke væk. Jeg har trykket F1, så kommer der bare en ny ind. Hvad med det her? Jeg... Hvordan giver det mig? Jeg ham der kan stunne ham. Jeg tror du... Jeg kan stunne ham ved at slå dig, men nummer virker det ikke. Du har til at redde Martin. Ja. Prøv at se din krop. Jeg tror ikke, se på dig, Ivar. Prøv at se på mig her. Jeg tror, jeg skal lave det her til en video. Jeg har ikke set skidt. Så er det på dansk, dog. I'm dying as a fucking owl. Get away from me! Samuel, det er godt, Samuel, det er ikke en god spil. Jeg kan ikke gå den vej. Nej, dead way. Dead giveaway. Dead giveaway. My nigger got big to score, cause we see my nigger got... Every day we got free... We eat rich with this dude. Lad mig se, jeg kan se, hvor de spawner henne. Hvor det Martin er død. Jeg skal ikke hjemme for det. Nej, det var ikke meget. Der er ikke nogen, der har den karakter. Det eneste, jeg forstod, er ikke om, at jeg ikke kan bare... Jeg ikke kan til at rulle. Okay. Der var sådan en dør, man ikke kan gå ind af. Kom on. Der var sådan en stor åbning, der var bare en usynlig væg. We eat ribs with this dude! Best way to make game. Har du bare tænkt at gemme der, Jonathan? Hvorfor ikke? Hvor kan jeg ikke gå over det her? Jeg finder, du har lidt jerkans med det. Hvad? Freaking weak edge. Vil du please lade være? Og så er du gået for alt, hva? Jeg kan høre, jeg kan lide at survive sådan et little squiddy der, så. Så kan vi snakke om det her? Ja. Du fucker hurtig, når det er. Og jeg har ingen stemme. Jeg har ikke set et skid. Hvorfor skal der stå foran min skærm? You are Aubrey. Kan du ikke trykke F1 på det væk? Nej. Nej. Så kan du bare orientere dem op. Ja, sorry. Jeg tror ikke, det er mening. Nej, tror du ikke? Fuck. Jeg tror ikke. Nej, virkelig. Oh no! Der er slet ikke ting.
stadig på en jerrycan. Jeg har ingen af, så jeg kommer op. Man er stadig jerrycan. Jeg fandt begge jerrycans. Åh oh, nej! Ja, så hvad er meningen der politi der, men... Nå, problemet så bare, jeg kan ikke huske, hvor den anden... Vi har en vitterlig en radio. Kan vi ikke bare spørge dem om, hvor de har tænkt sig at parkere, eller hvad? Næh. Umuligt, Johan. Tak. Oh my god, så er det der! Jesus Christ. Jeg kan ikke rigtig gøre noget, jeg ved. Åh, Jesus Christ. Ja, jeg kigger efter noget politibil. Det var de to steder, jeg kendte til. Jeg ved ikke, hvor den er. Nu har jeg ikke... Det vidste jeg så meget heller ikke. Den var ikke der. Du dør om 2 sekunder. Det er sådan det. Du er ikke færdig om 2 sekunder. Jeg dør! Jeg er væk, boys! Fucking lort! Mikkel, shut the fuck up. Det er en karakter, der kan finde politibilen, når vi ikke er ude. Kom, jeg kan sige sådan noget. Jeg tror måske, altså, jeg tror, den er god indtil, at man så ved, hvad det er, som spawnen er, ikke? Altså, er den nok ikke så god igen. Men altså, hvordan skal man finde, hvor spawnen er, hvis du bare sådan aldrig finder? Jeg kunne heller ikke finde den ene politispawn. I vandt af en gang. Jeg løber endda, Mikkel. Jamen, det var fordi, jeg havde den karakter, der kunne finde den. Nå ja, men så ved du det også nu jo. Ja, jeg ved det. Ja, det er den ene sted, men der var den ikke, for der kiggede jeg. Nej. Jamen, det er lige meget. Åh, for helvede, mand. Jeg har stadig den der skærm ting over foran mig. Genstart. Men det er mig, der morder den. Så genstart. Genstart, Jonas, så vi vinder. Oh my god, du gav mig i chok, mand. Hvem gav dig chok? Hvem er fedbær? Det er radio, der lige her. Hvem er fedbær? Nå, du har ret. Ja, du har fundet radio. Så det er Jonas, der er fedbær. Hvem er det her? Ja, jeg tror, jeg ikke er død. Jeg tror Mikkel er død. Tror du det? Generator. Nå, jeg er spæb. Jeg kan nok ikke se det her, Mikkel. Jeg er Jonas. Hej far, jeg er Jonas. Jonas, det der den var sidste gang. Den bevæger sig ellers fucking højt. Ja, det er jo måske den ville bevæge her, den her. Åh, rolig, jeg skal nok finde den, Jonas. Jeg skal nok redde vores liv. You go girl. You go girl. Stop mig! Åh, du fucking parried ham! Jeg synes, skolen er bedre map end det her, fordi skolen kan rigtig godt skimme sig. Halløj! Get away! Jeg synes, skolen, den er... Den der er blank gang, der er lidt... Skolen med skriver der, hej med dig, jeg går ind i en lang gang, fordi man gemmer sig bare ved de pillers der. Ja, men du risikerer også bare at gå ud for en dør, og så... Okay. Hvad siger du? Åh nej! Jonas? LÆN! Det kan også godt være, at det er bare på grund af den killer her, som rimelig overbejder. Jeg synes bare, at skolen bliver også nemmere at finde rundt i. Altså, der er også lidt mere symmetri over det. Jeg har ikke set skid! Det er lidt sjovere at blive forvirret i den. Der er blive forvirret i en bane, der er med i foran. Du har fået nogle briller på, Jonas. Nej, men det fucker en lort. Jeg er lidt brændt, så kan det være. Du blev hurtigt væk. Mig? Nej, Jonas, men nej. Jonas. Jeg er ikke travlt. Se en skid. Nej, du har ikke travlet masser af tid. Jeg tror på det her tidspunkt her, så behøver jeg ikke engang at fucking gå efter jer. Så kan jeg bare lade tiden være min ven. En anden dag må jeg da finde en, der skal give mig arser. Nej, jeg mangler ikke Jørgen. Jonas! Du prøver at skide ham! Det er sjovt. Det er altid tid til Jørgen, man har lige starten. Og jeg kan faktisk bevæge mig igennem synet i dag. Yep. Du bevæger dig igennem vægge som synet. Nej, ikke igennem alle vægge, men igennem nogen. Vi må også gemme nogle ting. Invisible. Jeg ved ikke, hvorfor man skulle gøre det. Det er sådan noget, jeg bliver overpeget i forvejen, men... Så
Jeg har været halvværd på den her generator. Face gennem væggene. Måske skal vi bare prøve at kigge derovre. Gå til højre her, Jonas. Og så prøv at gå til venstre herude. Lad os bare folde den. Der kan der en af generatorerne være. Nej, Jonas, du er død. Det var altså virkelig godt duke, jeg lavede det der. Jeg kan ikke se en skid, jeg går lige ind og ud. Jeg løb bare lige til siden, så løb den bare forbi, og jeg bare tilbage igen. Jeg løb ikke, jeg gik bare væk. Skal vi trykke, er det F4 man trykker? Hvor trykker man for at få en ny bane? F2. Okay, hvad stemmer vi på? Lodge? Jeg går lige Lodge. Vi går også til Summercamp. Summercamp Lodge. Lodge. Jeg tror, har vi spillet Silvage? Det har vi en gang, eller et par gange. Det er et spooky pop. Hvem er Stasher? Ja, det er mig, og jeg sidder i samme problem som min Jonathan. Hvorfor kan jeg ikke join? For at det er vote screen, jeg sidder i. Den har jeg også. Prøv at trykke F2 igen. Nej, du skal bare trykke F2 igen. Hvad? Nej, vi er stadig den samme. Så hvordan går jeg ud af usynlighed? What? Er det fordi, at vi ikke er inde i? Nej, det er fordi, den... Nej, jeg tror, det er fordi, det var, du har så fået mig på næste gang. Nej, det er ikke næste gang. Det ville være rart at vide, hvordan man bruger sin abilities. Cool. Og den anden her, kan du bare hear heartbeats, når du tæt på dem. Det er dejligt, når jeg... Det er dejligt at vide, når jeg trykker join game, at der bare står game info. Kender jeg godt det der, når man join a game? Kan du lige invitere mig? Nice. Ja. Okay. Jeg har fundet en af de her to ting, vi skal vinde. Jeg kan ikke se dig han. Så kan jeg ikke se dig på Steam. Jeg er under online. Jeg er ikke startet spillet. Jeg kan se, om jeg kan invitere dig. Nej, kan jeg ikke. Jeg kan ikke invitere dig. Hvad var det? Jeg kan heller ikke invitere dig. Hvor kan jeg heller ikke invitere dig? Er det fordi, du ikke er inde på spillet? Jeg er ikke inde på spillet, nej, men der kan man stadig gøre det. Jeg lukker bare hele Steam ned. Yes. Så er det vi her. Bare tekniske problemer nu til dag, så alt sammen. Det er bare fordi vi prøver at spille et 30 år gammelt spil. Nej. Måske 30 år. 35 år. Spiller en mod til et gammelt spil. Ja, det bliver skabt samtidig med ældste børn. Så hvordan er man så sin ability? Er det F1? Hvad siger han? F1. Alt F4. Jeg ved ikke, hvordan man bot. Hvem er det der inde i det rum her? Jeg er mega fyret, det der. Er det dig, Sam? Help me both. Nej. Quack! Oh my god. Quack! Drak! Men jeg kan ikke... Jeg får låst døren, men jeg ved ikke, hvordan jeg gør. Har du låst døren? Jeg prøver at låst døren. Du har låst en dør, kan jeg se. Jeg synes ikke, der er nogen dør, jeg kan gå ind i. Prøv at tage med den. Har du prøvet det? Prøv at skifte. Du kan skifte hen til nøglen. Vi har den her nøgledetektor her. Men hvad er den godt for? Der er nogle af de her ting, der bare er lort, fordi at... Du kan finde mig, du kan finde dine teammates, men hvad hjælper det? Nej. Det virker ikke. Så jeg tager min nøgle fra, så står left click to lock. Det sker bare ikke. På en anden dør. Det kan være, den her dør, den er... Bad door. Ja, den døde, tror jeg. Ja, den her dør kan godt låse. Akko, jeg ved, du er nede han af mig. Akko, bare for at vise dig. Vise dig. Jeg kan ikke finde nogen lige nu. Ja, så siger du det. Jo, jeg tager det. Sure. Men hvis du ikke kan finde nogen, så lad mig være i, så lad mig. Oh shit, han er sendt mig. Ja, yeah, fuck. Jeg blev stuck i døren. Han er fuck dig! Kan du invitere mig nu? Vi starter server, så kan vi få en anden banner. Jeg får bare at vide af, det her game. Jeg kan ikke bruge min ability, jeg kan ikke komme ud af invisibility. Nej, det kan du kun, hvis du ikke er light of sight.
skal være en lejr. Det er jeg heller ikke. Sådan der. Det kunne ikke være lejr, så er vi gennem. Det kan være, der var lejr, så er man vidste ikke. Nej, han havde ryggen til mig. Man kan stadig vende skærmen. Nåh. Sådan bare klinger mig. Okay. Kun Jonas tilbage. Og hvad har set mig? Kan så Jonas lås dørene? Nej. Ved du hvad, jeg kan lige hurtigt overhandle. Der er ikke noget. Shit. Så tror jeg godt, vi kan nå at spille ind efter den her også. Ja. Lød det? Ja. Jeg tror, det er de mest useful billeder, de har malet sammen. Hvad er det? Jeg skal lige ud her. Jeg tror, han kan gå igennem dørene. Nej, prøv lige meget. Okay. Jeg ved ikke, om han kan gå igennem de låste døre, men han kan gå igennem dørene i et usynligt form, så... Han vil ikke være fast as fuck, man. Han tror jeg... Jeg har ingen idé. Hvor fandt du det sidste gang? Den er ikke der. Nogle gange. Der. Den er. Lås døren. Jeg har slået langt bare. Har du allerede låst den? Ja. Hvor mange gange kan man låse døren? Even eller hvad? Du har tre nøgler. Jeg tror det er en mest useful ability af dem alle sammen. Eller måske pistol der skal vi use. Man skal åbne den to gange eller hvad? Jeg har tre nøgler, jeg kan altid tage nøglerne tilbage igen. Er der en dør der bare er låst konstant, eller er det bare ham der låser? Det er bare mig der har låst. Du kan slå dem i stykker, hvis jeg prøver. Nej. Jeg prøver at lyde med at slå på dem. Der er også nogle døre, der bare løber. Kan du ikke gå igennem med sådan en i spølgeform? Nope. Ja. Og jeg har heller ingen heartbeat, så jeg tror heller ikke, du er i nærheden. Gå den vej der, bare følg der, og så til højre. Helt op, okay? Ja. Men du skal nok løbe. Ja. Helt op til højre. Lige der, længere til venstre. Nej. Op der. Ja, det er der. Ja. Hvordan er jeg inden for line of sight, når jeg er på den anden side af en væg? Er det ikke der? Ah, shit. Fuck, jeg troede, det var der, siden at det ikke var det andet sted. Eller hvem der er det bare mig, der ikke kan forkerte sted? No. Oh, no. Ja, jeg er godt nok kæmpet. Jamen Leo, han har kæmpet så hårdt. Han dør til. Åh, godt prøvet. Det var den, hvor jeg gemte mig den første runde. Nej, vi kan godt spille. Nej, ikke ud. Det er godt, Jonas han har lige her handlet, så vi kan nå at spille en. Nå, det er bare lodge. Jeg bare skal gå nu, eller? Ikke så mere. Jeg tror, jeg skal lytte til en video. Jeg skal gå, så jeg kan køre ud af min far til 22:40. Okay. Hvor langt er han væk? 25 minutter væk. Så. Okay. Så du skal være hen til 22:40, eller hvad? 22:40. Ja. Der er nok gået i seng før, du skal køre. Ja, men I skal også... I skal i skole i morgen, jo. Eller jeg ved ikke. Vi skal ikke. Nej, det skal jeg. I skal. Jeg skal heller ikke.
Okay, ja, jeg har hjemmeskole i morgen. Hvorfor får jeg ikke lov til at komme med første runde? Hvad for en ability har den her? Hvad hedder det? Hun har en bestående. Monster. Nå, no, han kan ligge fælder. Jeg kan heller ikke. Så hvordan bruger jeg min ability på ham? Er det også? Prøv at trykke F1, jeg ved det ikke. Nej, det er bare forskellige ting. Du har forskellige ting. Ja, jeg er nørden. Nå, du har en ting, så jeg bruger motionhjulet, så kan du hen på din nerd detector, så kan du detect. Jeg ved ikke, om du kan detect en fjende, men du kan forhold detect dine venner. Er det bare en inden for et vist område? Det tror jeg. Jeg er ikke helt sikker på nogen. Ja. Men den virker. Prøv lige at se, om der ikke er en konto til at restart. Om der er hvad? Der er ikke en konto, der kommer til at restart, eller hvad? Det må da næsten være, right? Hvem er kælderen lige nu? Det ser jo ud. Det føler sig. Right, Simon. Er han stille bare? Nej. Det er Jonas. Er det Jonas? Det er bare mig, der står hernede. Prøv at finde ud af, hvordan jeg restarter op. Det er jeg skal bare nakke jer. Kick by anti-FK. Fedt, Jonas. Er du blevet kicked? Nej, jeg tror ikke, han kan blive kicked. Jeg kan ikke. Nej, det er derfor, han prøver at blive kicked der flere gange. Jeg har fundet radio, men fik en radar. Jeg leder. Næste kick by anti-FK. Good AK, gå ned her. Og så igennem døren til højre. Der er sådan. Ja, det er mig, der kan også gå. Helt din mor, Samuel. Gå ud her til højre. Og så gå lige ud af gangen. AK, nej, AK. AK, løb. Du kan ikke løbe den vej. AK er allerede væk. Hello. Det var ikke så meget, jeg kunne gøre det. Hvor er jeg alene for, dreng? Come on. Fordi jeg kom til at gå forbi ham, i det han besluttede sig for at bevæge sig. Dangerous stuff. Klokken er bare ikke så mange, det er ikke den. I hate this, the music. Det er stupid. Musikken er det værste, det jeg spiller. Jeg overvejer sådan den fra. Så er der ikke noget til, at han ikke så tilbage. Hvad er musikken ikke er fin, nej? Jamen, grunden til, at musikken er fin, er på grund af, den er god til at skræmme en, jo. Very dangerous music. Hvad fanden, Martin, hvad har du gjort? Ja, det er jo. Altså, hvis den ikke er her, Martin, så er der ingen idé om, at den kan være henne. Jeg tror også, jeg kan gøre det, hvem det er, altså. Martin. Husk på, at den også skal være udenfor. Shut the fuck up, stop! Michael, jeg ved ikke, hvad jeg skal her. Det har ikke til mig. Tag pistolen bare. Du er død først, Mikkel, du lort. Jeg tænkte den her. Nej, jeg ved ikke, hvor jeg kommer ikke lige pikke. Yes, kom ind. Yes. What? Yes. Jeg ved ikke, hvordan man restart. Hallo? Stop. Hallej. Du kunne heller ikke finde ud af det, Jonas. Vi skal nok dele os op, sådan at vi har mindre chance for at dø sammen. Bro, vi har et monster at finde i den sten på os. Prøv jer sådan. Scooby-dooby-doo. Nej, fordi at... Der, så skal man blive sammen, fordi at der har man større chance for at overleve. Men i her sammen har vi større chance for alle sammen at dø, hvis vi er sammen. Ja, men ham der med det gule hår, han ser at kunne ud, tror jeg.
Nej, ja, ja, det er Fred. Fred, ja, det er Fred. Hvad fanden skulle vi have? Okay, vi gør det. Nå, no, der er helt sidst, jeg ikke kan. Ja, nej, jeg har ikke fundet den nu. No, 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 no. No, no, no. Go away. Shit. Jonas, hvor var du hen? Ja, jeg er oppe i dutch. Bare giv mig rart sådan derude. Kunne du trykke på den flotte? For favor. Det her, det er sådan, at dem har jeg er så skiftet der, eller lukket der også. Hvad fuck er det, du døde nu? Jeg ramte sådan en gang. Ja, jeg forstår ikke, hvorfor du ikke gik frem med pistolen før, Martin. Eller han fandt generatoren. Hey, Samuel, bag dig. Se hen på bordet, om bag der, den der tøjer. Længe tøjer. Du kan ikke dræbe ham, han bliver slået af det. Han bliver stunnet, eller hvad? Nej, han bliver slået. Han kan stadig godt slå. Den siger stunnet. Jamen, det, altså han bliver stunnet sådan, at han bevæger sig meget langsomt. Men han kan stadig godt bevæge sig en lille smule. Nej. Og du skal ikke skyde alle sammen. Bare skyde én løb, og så skynd dig væk. Han skal fyldes med blød, skulle han. Ja. AK, du kan ikke bare... Nej, men jeg hørte det, når han... Jeg kan lige det simpelthen. Kom bare, jeg gemmer sig ind i hjørnet, og så bare BOOM BOOM BOOM. Sådan det er, that's the way to go. Det er, hvor man tager sin magasin på monster. He died like a warrior. He died like a lift. He did. Exactly. Men ved du, hvor generatoren er? Kan du lige vise, hvor generatoren er? Ved du, hvor generatoren er? Nej, jeg ved ikke, hvad den er. Jeg kan høre dig! Jeg hørte... Jeg troede, det var noget med den anden vej, da det var en AKG. Jeg hørte en heartbeat. Hørte du det? Ja. Åh, sned. Jeg tænkte lige, fuck. Jeg må jo nok lige gå forbi ham så. Det fik jeg brugt. Sned, mand. Det kan være, at generatoren var nok udenfor. Nej, jeg har været udenfor. Udenfor. Åh, oh, udenfor. Var det ikke nederen, eller hvad? Nej, det var den ikke. Nej. Hold da det. Jeg fandt radioen. Ja, jeg er kælderen, boys. Oh, yeah boy. I'm the junkie. Hvor meget liv har du lige? Har du stoppet? Har jeg genstartet serveren? Nej, ikke endnu. Nej. Kan du ikke gøre en stadigvæk? Ja, jeg kan høre det, som jeg kan join. Jeg kan stadig ikke join. Må jeg genstarte nu så? Nej. Kan vi gøre. Jeg er lige nu. Hva? Hvad gør det? Hvorfor gør jeg lige nu, mens vi gør med at spille? Fordi at Jonas... Og det er Jonas, han skal gøre med. Det kan også være, at jeg skal prøve at genstarte min computer, se om det virker. Nej, nej, hvis det er jo ikke meget, hvis du kommer ind nu. Vi er allerede ude. Derfor er han ikke. Vi er allerede ude. Hvad siger du, Samuel? Hey, Jonas. Hvad for en bane, vi ikke har prøvet lukket spil på, eller? Vi ikke prøvet den der med Gucci og Gachi, eller? Gucci og Gachi? Gali. Har jeg prøvet dem alle sammen med mig? Nej, vi har kun spillet Lodge. Har de spillet dem alle sammen med mig? Ja, lige alle sammen, ja. Launch er også god. Vi kom lige til at spille alle sammen der. Jeg kan også godt lide Launch. Launch. Kan jeg join? Kald det hvad du vil. Skal join Jonas? Han er ikke klar endnu, siger du det. Skal join Jonas? Skal join dig, Jonas? Skal join dig? Hey, Jonas?
Yes. Lad mig starte. Kør op. Hey Jones. Lige, hey Jones, hvorfor har du ikke startet nu? Jones, hallo. Hallo. Han joiner en server. Jones, hvordan kan du join en server, når det er din server? Hvordan kan du join en server, når du laver en? Sådan der, jeg kan join. Jeg tror du lavede dem. What the fuck? Oh my goodness. Oh my god. Jeg tror det var den her weekend, og så den næste weekend, at der var det der haunted ting. Vi har ikke nogen penge. Ja. Jeg siger det bare. Hvad for noget? Hvad skal man inde i Aalborg var det sådan en haunted house. House nede i sådan en ting. Nå, det er bare sammen. Okay, jeg tror ikke, John. Hvad er det på plads? 5 ud af 6. Hvorfor har du gjort det sådan? Det er sgu da smart. Du har et net starter hele tiden, for at vi alle som er her. Hvad? Så er det starter, for at vi alle som er her. Jeg kan ikke høre det, når der er to, der snakker i munden på hinanden, og en af dem. Når han ikke starter sådan, at før vi alle som er her. Ja. Det er fordi, jeg snakker ikke tydeligt. Jeg ville have været cyklet med. Efter du sagde hvad, så prøvede jeg at sige det, men så brugerne havde snakket, og så stoppede jeg med at snakke, fordi han snakkede. Ja, men du hørte så kan man ikke høre noget af det. Nej, så kan man høre i stedet for at lade være med at høre. Hvad med at høre? Hvad med at høre? Jeg er Echo af Ghostman. Og jeg er Echo. Og det har vi jo død lige uanset hvad, jeg kan huske den her. Men den her Ghostman. Nej, det er ikke. Han kan se, hvor alle er. Nå, han kan se, hvor alle er. Han kan ligge lige, når man løber. Hans ability. Hans ability er, når man løber, ikke? Hey, Echo. Echo. Ja. Er ability så OP, at du går eller? Focus on one survivor at a time. Ah, ja, okay. Altså, ved du bare, hvor det er. Jeg er Michael Myers, så... så der er kun... Hold nu. Så der er kun én... Så han... Det virker sådan lidt dumt, hvor er det? Det virker sådan lidt dumt, eller? Du fokuserer ikke på mig, vel? Og jeg ser ham. Han har jo fanget mig. Jeg kan ikke løbe fra ham. Heroppe. Bag dig. Heroppe. Og på det høje hus. Så sagde jeg, AGO. Og på det høje hus. Høje hus. AGO. Høje hus, AGO. AGO, den forkerte vej. AGO, stop. AGO. Det fortæller mig ikke, hvor folk er henne. Gør det ikke? Nej. Det kan være, du har ramt mig. Det er jo, du skulle være tæt nok på. Jeg har en ability, der gør min mund off ability. Nej, det er second ability, det gør bare værd. Hvad er dig? Fuck, jeg har så større, man. What the fuck? Boys, jeg har fundet den ene ting, I skal bare finde. Jeg går op, om på her. Jeg har fundet den sidste ting, I skal bare finde den første ting. Måske jeg skal se personen, før det virker. Hey, jeg går op på top. Jeg kan godt lade være. Okay, boys, I finder lige den anden ting, okay? Jeg kan bare flyve rundt. Hvem er tilbage? Jeg har hørt dig! Jeg er tilbage. Find den, Martin. Og Samuel. Okay. Martin står rimelig meget i sikkerhed lige nu. Jeg er lige glad med, at han står i sikkerhed. I skal finde. Hey, Blondie. Hvad er det? Jeg føler ikke, okay? Okay, jeg bliver nødt til på nyt. How did you get out there? Hey, Blondie. Hey, Blondie. Hvad er det nu? Hallo. Find nu tingene! Mikkel, du står stille! Ja, fordi jeg har... Ah, lige meget, jeg finder den så. Det er ikke alle, der bare lige kan... Sådan der at finde. Jo, de kan bare lede. De leder sgu også! Hvad er det? Jeg har fundet den ene ting. Hvor er du henne, Eko? Okay, det er snyd. Ja. Jeg kan ikke engang komme derop. Jo, det var bare finde ud af den måde, jeg kom derop på. Jeg kender godt din måde, men jeg kan ikke, fordi jeg er den langsomste kælder. Nej, du kender ikke den måde. Det er ikke her, og det er ikke nedunder. Nej, det er op for en anden bygning. Ja, det er op for en anden bygning, men man skal op i stedet. Nej, jeg gider hjem der. Du må bare vente. Jeg er den langsomste kælder, jeg er ikke hurtig nok til at komme derover. Så må du jo vente til, at han skal flygte, altså. jeg er ikke lige heroppe for evigt, så gå efter en anden. Nej, jeg går efter en anden, helt klart. Gå efter mig. Han er jo oppe. Det prøver du ikke at sige. Det er jo ikke, meget mere forskelligt, når du låser ind i et rum, mand. Men nej, jeg vil sige... Sooner or later, he's gonna have to leave. Ja, det er virkelig... Ikke dig, mate. Wait, what? Åbenbart, der er fuldt dammit. Der er fuldt dammit. Ikke fuldt dammit. Åbenbart er der fuldt dammit. For alle andre end mig.
Det er ikke fair. Alle de her bygninger, det her. Hvad er Jason? Hvorfor virker min ability ikke? Ah, men du ved godt, du ikke behøver at lede efter... Nej, jeg har allerede fundet den anden ting, Samuel. Jeg skal bare finde bunden. Okay, jeg har fundet radioen. Nogen, der kan finde den. Nej, jeg har allerede fundet radioen. Så du behøver ikke blive ved. Jeg har sagt det! Jeg tror, du med jerrycanen, for er det. Vi har allerede fundet alle jerrycanene! Jeg tror, du prøver at sige. Men det... Jeg sagde, jeg har fundet... Hvorfor skal jeg tormente? Men det er ikke vildt. Jeg kan ikke bare rundt og spændende, hvad du vil. Ikke jeg prøver det. Ja, så længe. Det er der point. Det ville være rart, hvis min ability fucking virkede. Hvis du targeter mig, vil den ikke virke, fordi jeg har mod over for abilities, så måske den bug. Der er nogen, der kan forklare mig, hvordan NordVPN hver eneste uge har, har 68% tilbud. Hvem? Det er bare NordVPN, der har bare sådan hele tiden tilbud. Og det er det simpelthen ikke. Det er det nok ikke. Det er det ikke. De har hele tiden tilbud, men det er fordi, den normale pris er det ikke. De har nok bare en måned i hele året. De har altid tilbud til dig. Det er bare en måned hele året, hvor hvad hedder det? En måned. Hvorfor klæder du? Fordi at det burde bare have en... Det er virkelig... De burde bare have pris. Det burde bare have pris. Det burde bare være pris, så. Kan du ikke få et tilbud, hva'? Ikke når de bare bruger det til at gøre det mere urgent at købe deres produkt, fordi at... Jamen, det er tilbud, men det er... Det er deres taktik. Jamen, det er ulovligt. Det er ikke ulovligt at lave personalized. Det er ulovligt at lave tilbud. Der er sådan en marketing, som der er, at der er tilbud, men der kan ikke lade være tilbud. Hvor er det fucking generator henne? Der er ingen idé. Bare find den, Mikkel! Det var ikke det, du siger til os. Bare find den, så hold den for muligt. Jeg skulle finde den, mens jeg ventede ved radioen, ja. Ja, og så ventede du kun sådan en gang i en minut, og så sagde du, åh, jeg gør bare stærkt, fordi ingen af det. Ja, der kunne ikke finde den, jo. Så blev jeg nødt til at ud og hjælpe. Du er så bare død. Nej, han er omtaget til væk. Jeg tjukker ham. Hop! Hop! Du ved ikke, at du kan hoppe over dem der, hvis du croucher og jumper. Ja, croucher kan du ikke. Nej, fordi han har ikke noget stamina. Nej, men man kan stadig godt hoppe over. Nej, man kan ikke hoppe, hvis man ikke har noget stamina. Kan man ikke hoppe, hvis man ikke har noget stamina? Nej, Martin. Fuck er det for noget? Det kan du hoppe i virkeligheden, hvis du gør noget stamina. Ja! Nej! Men de løber alle for hurtigt fra stamina. Jeg skal ikke fortælle, hvad jeg så kan, eller ikke? Ja, det kan ikke løbe så langt. Det er sådan virkelig... Det er simpelthen med stamina, Martin. Jeg tror, de skal tage noget stamina. Det betyder, at jeg skal op til det lysning. Hop op til mit sted. Jeg er den mest skræmmende, jeg så en nære. Jeg er den mest skræmmende. En nære? Og så en nære. Jeg er ikke bare en nære. En sort nære, eller en nære? Hey, vi har fundet den her. Yep. Det er nice, at jeg har fundet den der. Nu skal de andre bare finde den der. Den der, ja. Jeg får en jævkan dig. Jeg skal bare finde en til, Jack. Jeg bliver bare heroppe indtil jeg tager. Martin? Jeg har fundet med en radio. Jeg kan godt forstå, hvad tæver, hvis Martin er der foran. Samuel, hvor er du hen? De her døre er lidt bambusende, de er bare malet på. Du kan jo ikke flygte, hvis der er du dør, hvis du hopper ned i år. Nej, jeg tror måske, der er en måde, jeg ikke dør ved at hoppe ned på. Jeg har fundet en anden ting. Ja, det er simpelthen bare med. Yep. Så blev det lige pludselig. Det er bare også den, der er åbenbart det sværeste at finde lige nu. Det er generatoren. Har du fundet dem? Jeg har fundet dem. Nej, jeg har fundet dem. Det er den, siger han har fundet. Okay. Nej, de skulle ikke sige det, Samuel. Nå ja, Samuel, vi har ikke fundet dem. Vi har ikke fundet dem, Samuel. Samuel, hvor er du? I don't think Samuel give us shit. Fuck, vi har politiet allerede her. Kom, let's go. Let's go, boys. Samuel, hvor er du hen? Nej, det er ikke Samuel. Jeg har fundet den sidste ting. Jeg kan også se dig. Fordi du bliver ved med at gå der, og aldrig ikke hjælper. Ja. Det hjælper. Du ved, hvor generatoren er. Jeg skal nok sige til jer. Han overlever på vores skyld, så han kan melde det. Nå, der er han. Hej, Michael Myers. Kan du give os call-out? Ja, han er med mig. Er det generatoren? Ja. Jo, men jeg havde lige fundet den sidste ting, jo. Altså...
er det her, det er den bygning, jeg går op? Nej, det er muligt. Man kan gå op i den der bygning der. Man kan ikke generelt forlås et gang. Hej Samuel. Kom herover, Samuel. Kom herover. Hallo. Hvor er du? Herover. Kig til højre. Ej, jeg kører, du klikker med lygter, men jeg kan ikke se, at den skifter. Det er fordi, jeg gør det for hurtigt. Så sådan noget, sådan noget, den kan gøre det jo. Er jeg stadig inde sammen med jer? Nå ja, for en eller anden grund, så kunne jeg ikke se, hvem der var, se, hvem andre, der var med lige før. Så er det, du har den. Halløj. Hvem er det der? Hvem er det der? Hvem er det der? Hvorfor min ability gør jeg? Jeg ved ikke, hvad jeg bruger den. Hvordan kan jeg være en kæmper? Hvad er der, Martin? Jeg ved ikke, hvor det... Jonas, se herovre. Jeg kan se godt se dig. Jeg ved godt, hvor du er. Gør det her, Du skal op derovre. Lige her, okay. Jeg gjorde det. Kom i deroppe igen. Kom her. Ja, Jonas er over mig nu. Jeg ved ikke, om det er far. Ja, du skal bare vide, hvad man gør. Der er ikke noget, det er ikke fordi, du ikke kan løbe. Jo, den jo man kan! Han, de skal jo, jo, man kan! De skal jo ned for at komme ind til politiet. Man kan gøre det! De skal jo ned for at komme ind til politiet. Jeg vil du bare prøve at gøre det. Der stod et... Jeg har lige prøvet. Nej, du kan ikke overleve. Men der er ikke... Du skal ikke løbe, eller? Ja, når jeg bliver... Når jeg bliver spørget på tilbage her, skal jeg ikke vise dig, men ikke komme herover. Og så prøver du 1000 gange, når jeg løbes. Prøve igen, hvor det var. Ja. Men der er ikke nogen der, ingen af os kan hoppe derovre fra herovre til bare på katten der. Okay, hvor er jeg i bygningen? Hvad er okay? Hej Samuel. Der er lidt mere plads der. Hey Samuel, se! Næsten. Hvorfor hopper du ikke ordentligt? I'm out boys. Oh, what? Nå. Fuck. Jeg bliver heroppe i noget tid. Det problem er, at han ved, hvor jeg er henne. Han ved ikke, hvor jeg er henne. Oh no. Nå, det er fuck you, Jordan. Hvad gjorde du, du sagde, sådan der? Er det tilbage? Ja. Ja, jeg er allerede ude. Jamen, der er det. Nej, han er den sidste tilbage. Hvem er AK? Der er folk. Hvor langt skal man være, når folk kommer ud? Jeg bliver satisfied. Det er instant, så længe du kommer hen til. Nå ja. Hvad? 17. Hvad laver du? Jeg håber, ned derfra. Jeg tror godt, man kan. Det var ikke værst, at jeg gemte sig, hva? Jeg skulle bare finde ud af et sted at hoppe ud. Samuel, du skulle bare gå efter os andre. Tak for at hjælpe mig. Det var Suicide Forest. Oh my god, guys! Der er så guys, jeg ikke vil gerne blive den der gang. Please sige, jeg bliver den. Politiet kommer, og så spørger de, om han er kælderen. Nej, de gør bare selvmord. Jeg troede dem godt nok, men det var ikke min skyld, jeg selv måtte. Hvis det er Martin, der bliver, har vi også sådan et fedt plads. Hey Jonas. Igen. Ja, yeah, jeg er en god karakter. Åh, oh, ja. Okay, perfekt sted at være nu. Ikke brug dit lys, Elle. Sluk dit lys. Hvordan virker det der med at fokusere på en? Jeg har ikke noget lys. Jeg kan se bedre, fordi jeg har... Man trykker alle fire. Jamen, det har jeg jo ikke. Det er ikke en, som du bare afslører mig. Det er dig, der har været mig. Hvem er det, det er Jonas, der har tænkt? Nej, det er dig, der har været mig. Jeg har fundet den sidste af tingene. Har du fundet radioen? Har jo vist. Jeg ved, hvor radioen er. Jeg ved, hvor generatoren er. Ved du det? Yep. Okay, så venter jeg bare på det. Så det er jo bare at vente? Nej, jeg går lidt rundt for at være lidt sikkerhed, men det er... Nej, nu. Bare til taktik nu. Hvem er det, der hvem er det, der skyder? Det er mig. Jeg prøvede at få Jonas med efter mig. Nu ved jeg, hvor jeg har dig, så det er fint. Jeg skal ikke finde sted at komme ned, mens. Jeg skal bare finde bedste sted at gemme mig ind til det her. Okay, vi kommer det her. Jeg har vundet bedste sted, boys. Jeg har så meget vundet det her. Jeg har nok et bedste sted at gemme mig. I know a place now. Jeg har så meget vundet det her, boys. Hvis jeg ikke står heroppe, dreng, så kan jeg stunne ham. Jeg kan godt lige nå ud af tids på 2 minutter. Ja, okay. Før han finder dig. Eller efter. Kender ham ikke. Virker din ability, Jonas? Er det noget, man skal trykke Q eller et eller andet? Eller 4? Jeg ved ellers ikke, hvad de kan trykke.
Du tager sig et par gange. Ja, men det var her i sidste gang, jeg kælder... Nå, men ikke død. Bare lad mig med sidst. Dræber en der på flot. Hvad er det for noget? Cheater. Nåder. Hvor mange skud har man på politi? Du har nok til at gemme til en magasin. Så 5, 6, 7. Hvor mange? Er der 6 skud der? Jeg kan se det. Jeg tror der er 6 skud der. Der er 6 skud der. Jeg går bare med ud i det hele. Hvor hurtigt fandt vi i sædet, altså? Men du døde med jer. Jeg fandt dig. Ja, jeg gjorde. Hvordan fandt du mig? Jeg kunne høre dit heartbeat. Ah, fuck dig. Jeg troede, jeg kunne nå det. Heartbeat er lidt OP. Det kan være, at jeg bliver fucket mig over. Men det er ikke derfor, det betyder bare, at man ikke bare kan gemme sig et eller andet sted, og så ikke være sikker på, at ikke kan så kan jeg bare ikke finde en overhovedet, altså. Så jeg kan ikke forstå, hvorfor dig. Han skal også tæt nok på for at finde dig. Ja, det er ikke fordi, at han kan høre dig over i den. Du skal bare holde så langt væk. Hvor er Jonas henne? Den er stor på mig. Ja, man kan så sige, at det er jo ikke rigtigt, fordi at jeg gemmer jo bare så. Jonas, hvor er du henne? Det var det var $100 spørgsmål. Hey, Jonas. Hvor er han henne? Ja, you missed. Get good. Counter-Strike. Ah, shit. Du har ikke givet skud, har du det, mand? Nej. Jeg tror kun, jeg har 6 skud. Så jeg går ind der, jeg bruger resten, når jeg skal flygte dig. Når jeg skal escape. Nej. Hvor er escape tingen? Jeg kan se den. Fuck, den der var den bare før. Nej, det er en anden en den her gang. Der var den bare. Pas på. Jeg gemmer mig ved den her sidste gang, og der var den. Derfor kom den over ved den anden. Halløj. Like du skal over ved siden af bilen. Idiot, du spiller alt dit skud! Jeg havde med dig, jeg havde stadig tilbage, jeg kunne bare ikke ramme dig, og så er han stå! Jeg lige bare, hvor mange har, hvis jeg ikke rammer! Men hvis du har haft mere end... Hallo! Hvis du har haft mere end... Hallo! Hvis du har haft mere end én, mand! Hey Samuel, du er ved det forkerte exit. Du ved godt, det er bil. Du ved nej. Fuck, han holder kissevagt. Jeg kan ikke se. Hvor kan jeg ikke bare nakke dem ind i bilen, eller? This is the last round. Altså den vi lige har spillet. Nej, det er den vi lige har spillet, ja. Det var et simpelt spørgsmål, det er ikke et last round spørgsmål. Det er det er mig der er kælderen, boys. I'm Marty. Yeah, I have no use for a flashlight, can I throw it away? Jeg ved hvor radioen er. Det var hurtigt, det gør jeg også. Jeg spawnede lige ved siden af. Jeg ved ikke hvor generatoren er. Det ved jeg heller ikke. Nå, vi måler bare en flere, kan vi ikke bare nogenlunde tæt på vejen. Du skal ikke afsløre os. Hvad mener I? Tror jeg, han er ikke klog eller? Nej, jeg kan ikke se det. Jeg kan heller ikke se det. Jeg kan da godt lægge to og to sammen. Det kan jeg ikke. Men det kan man ikke lægge. Det kan man ikke lægge. Jeg har ikke lægget 2-2 sammen. Hvad er det for en åndssvagt? Jeg er the biggest boy, men har en dårlig stamina. Ja, du har mest liv. Hvad skal jeg bruge, bror? To slags, og jeg dør alligevel. Nej, jeg ramler tre gange. Hvorfor går du derind, Mikkel? Fuck, det var en ringe stamina. Det var ikke en billede specialbillede, det var bare en stor demo. Fuck. Blik hovedet af ham. If you can dream it, you can do it. Jeg ved, om de folk, der er i live, de er tæt på deres ting. Jeg stod det på andre ting. Nej, Martin, du kan ikke bare sidde og lave ingenting. Du hjælper en teamet overhovedet. I samme ved så langt fra dig selv. Du skal være en teamplayer, Martin. Der er også lidt, du kunne... Der er jo ikke så mange tilbage heller, så...
Jamen, det kunne faktisk ikke. Hva? Det er mig, der er bugget ind i... Jesus Christ. Her er jeg. Kom op med den der. Hey, jeg hopper! Rum, du er en del af bygningen, rum. Og hvor fanden kan de der tage ud? Jeg ved ikke, hvordan... Skal man være tæt på karakteren for at få en bedre eller hvad? Jeg ved ikke, hvordan fungerer en af mine ting fungerer. Jeg ved det. Det fungerer ikke. Hvad sker der? Det tror jeg ikke, det gør. Prøv at tage kug, ikke det? Jo, den siger... Men jeg kan ikke se, der sker noget. Vent. Halløj. Den siger... Nej, det var på sygden. Hallo, hej. Hallo? Hallo? Jeg er så fucked. Nej. Du er fucked. Du havde frit udsyn til mig på et tidspunkt. Ja, jeg kunne godt klare. Nå, nu ved jeg, hvor jeg skal hen af i hvert fald. Så må vi se, om jeg kan gøre det uden at dø. Nej, muligt. Hvis du bliver ikke fattig. Eller slow på. Han er langsom andet, så er der ikke. Han bliver så bestemt med Mayo. Jeg ved også, hvor der er henne, men det var på den anden side af banen for mig. Mm-hmm. Er den kommet frem? Ja, politiet kommer. Og vi er ude altså. Du er tabt. Vil du lade venligst at være? Ja, tak. Vi sælger bare. Lige skal være. Damn. Det var ikke særlig pænt gjort. Jeg gik bare rundt og fandt dig. Ja, som troede vi var venner. Selvfølgelig Martin, selvfølgelig. Hey. Det kan jeg slet ikke. Det kan jeg slet ikke tænke, hvor jeg er henvendt. Bare fordi sådan det siger. Overhovedet ikke. Oh my god. Det kan jeg ikke finde ud af det. Oh my goodness. Oh my god. Oh my god. Kostede af gå. Så man er, han i nærheden, så ved han det godt på grund af heartbeat, men stadigvæk. Fordi... Godt, ja, nu kan du ikke komme ned under døde, Martin. Jo, det gør jeg sidste gang. Hej, Mikkel. Hvor er du? Jeg sidder i lyset på dig. What? Og på den ikke tag! Nej, jeg kan ikke se ham! Wow. Han var oppe på et andet tag! Det der tag lige der? Ja, jeg kan ikke se dig! Hvad er det? Jeg kan aldrig ikke se mig, jeg var synlig! Nej, det er jeg ikke, du kan ikke godt se mig! Du skal ikke se mig! Jeg må gerne se mig din, du synes jo min! Hvordan kommer du derhen? Hvordan kommer man derhen? Du kan godt komme! Det er ikke rigtig muligt at gøre med kælderen. Det er umuligt at gøre med kælderen, Martin. Jamen ja. Vi kan fucking sige det til dig tusindvis af gange. Jeg vil gøre det. Nej, du kan ikke. Jeg har bare ikke fået lov til at gøre det, hva? Du kan ikke gøre det, selvom du ikke... Nej, det er kun en, du mangler. Jeg ved, hvor han er derhenne. Shit, nej! Nej, jeg valgte det forkert sted! Nej! Det gjorde jeg, der var. Vent på ham, vent på ham. Be ham om. Nej! Jeg skal bare ud. Det er første gang, jeg har vundet. Jeg skal be ham om. Easy! Årh, jeg var ikke med på, at du kom. Jeg vidste ikke, du var der, og så står du bare, og så venter til Martin er færdig. Det var sjovt dog. Det var sjovt. Det er karma. Karma? Det er karma for godt så meget. Det er karma for godt så meget. Det er dig, der trænger til at have karma. Det er karma. Vi snakkes. Det gør vi. Ja, ses. Held og lykke. Jo tak. Held og lykke med sår. Skal vi spille noget andet, eller? Jeg kan godt spille smite nu. Skal du spille noget? Jeg skal ikke være med. Nej, hvad fanden? Okay. Det er jo klart, at han ikke skal være, han skal over til sin far.